IP-telefoni, software, mobiltelefoner, bordtelefon, omstilling. Forvirret? Telekommunikation behøver ikke at være en kompliceret affære. Hos Consist Tele tilbyder vi dig en enkel, professionel og skræddersyet erhvervstelefoniløsning. Vi kan tilbyde en fuld løsning til virksomheder i alle størrelser. Med mulighed for selv at have styring eller at få Tele as a Service, hvor Consist Tele varetager alt support og opsætning. Du kan få softphone både til PC samt app og integration med alverdens software. Alle installationer kan få samme fulde overblik og funktionalitet. I samarbejde med Bensist kan vi kombinere telefoni med Choose Your Own Device og bruttolønsordning, så dine medarbejdere altid har det rigtige hardware til at understøtte deres arbejdsdag. Skal vi hjælpe dig med erhvervstelefoni? Hos Consist er service en del af vores DNA, og du står aldrig alene. Consist Tele. Professionel erhvervstelefoni til din forretning.